nu kan jeg høre klokken. Så tager vi Springes. Mor, kan du da ikke sådan? Jo, se, kig. Hvad for satan? Den derovre. Nej. Wow, det ser vildt ud. Nice. Wow, hvor vildt. Jeg troede det ikke. Så ryger den anden også. Nej, hvor vildt. Det ser vildt ud, nok. Ej, tænk at de kunne gøre det. Ej, jeg ved godt, jeg lyder lidt omsorg. Tænk at de kunne. De tager ikke den sidste, eller hvad? Jeg sagde dem godt forstå, hvis ikke de tør. Vi snakkede om, at vi troede, at de ville falde i det. Men det var da smart. Ja, hvor var det godt. De filmer med helikopter også. Fedt. De kan slet ikke komme til at vælte den anden for den første, der ligger der. Der er nok et eller andet film. Jeg tror, det ser fedt ud deroppe fra. Ja, det tror jeg også. Det går nok også noget af en støvsky, de har lagt der. Ja, tak. Jeg ser derovre. Det tog godt nok ikke mange sekunder. Nej, det er det. Men hvor så det vildt ud. Ja. Men ja, har de så tænkt sig at sådan rive den sidste ned sådan stykke for stykke-agtigt, eller hvad? Har de tænkt sig at rive den sidste ned sådan stykke for stykke-agtigt? Det tror jeg. Den ser sådan lidt mere massiv.